Her på Islands Brygge, der bor Anne og kæresten. Og her er det altså hende, der har skruet hænderne godt på. Fordi det er hende, der hænger lamperne op. Så syr hun sit eget tøj ud af gammelt sengetøj. Og så maler hun ting, man normalt ikke tænker kan males. Velkommen til Genbrugselskerne. Hej Anne, tak fordi jeg måtte komme. Du bor jo med en masse genbrugsfund. Ja. Det kan man jo egentlig godt se, fordi der er så meget forskelligt. Hvorfor er det egentlig, at du køber så meget brugt? Jeg synes, man kan finde så mange fine, specielle ting, når man går rundt i genbrugsbutikker, som man ikke sådan ser alle have. Ja. Så det bliver sådan helt tidslomme, man går ind i. Ja. Hov, nu går det lige op for mig. Er dit loft lilla? Ja. Gud, hvor sjovt. Okay, så du har lilla loft og gul væg. Ja. Det er da også ret våget egentlig. Ja. Nu ser jeg lige dit sofabord her. Altså, det har jeg nok aldrig set som sofabord. Er det ikke rigtig en puff, eller hvad? Jo, det er det faktisk. Og så synes jeg bare, det var så fint. Men du og det egentlig, kan man godt have en kop kaffe på her, uden at den bøjer helt? Ja, jeg kan godt. Min kæreste er nogle gange sådan lidt irriteret over det, men altså... Ja, æstetikken frem for alt. Ja, ja. Og den her, er den købt brugt? Ja. Det kunne jeg næsten på en måde se, fordi den ikke ligner noget, man lige har set i bolighuset. Nej. Altså, det var ikke et diss, faktisk. Nej. Ej, men den ser specielt ud. Ja, præcis. Ja. Det har faktisk altid været mit allerbedste fund. Altså, igen, man ligger ikke så godt i den, man sidder måske heller ikke så godt i den, men den er flot. Er det her en, du selv har lagt i, så den passer meget godt. Den var på egentlig. Ja. Men det er fordi min far nemlig har sådan en her, der er der ikke sådan en pude i. Det kunne jeg godt have ønsket, for jeg synes, man har siddet lidt dårligt i min barndom, fordi den kan godt være lidt hård uden. Hvad tænker du om det her med at købe? For sådan er det også, når man køber brugt, og tit kan der være nogle skavanker. Det skræmmer mig ikke, synes jeg ikke. Det kommer slet på, hvad det er, men nogle gange kan man jo godt måske selv fikse det. Og nogle gange er det også måske det der lidt charme ved det, ikke? At det har haft et liv før. Der var lige noget med den med fatningen i den der, som jeg lige måtte reparere, men den kom til at virke. Okay, det lyder ellers. Det gad jeg bare godt kunne sige, at der var noget med fatningen. Jeg lige ordnede selv. Ja. Men er du sådan meget handy egentlig, eller hvordan? Altså, jeg gør alt selv i lejligheden i hvert fald. Hænger alt op, lamper og alt, hvad der er lavet, det har jeg selv lavet. Hvad laver din kæreste? Så er der også spisebordet her. Jeg lægger mærke til, at det er fire forskellige stole. Er det også brugt for? To af stolene. Og det er igen det her med at kunne mixe. Det er jo ikke, jeg synes ikke, det er tydeligt, at det er lige dem, der er nye. Nej. Og så vil jeg lige se på, hvad du har herinde. Hvad, samler du på vaser eller hvad? Ja, det gør jeg. Det er lidt sådan en ting, jeg bliver lidt draget af, når jeg er ude og kigge. Så har jeg nogle, hvor jeg for eksempel den her, den har jeg renset ren. Der var nogle blomster på. Nå, smart. Og så de her, den her, der var også nogle blomster, jeg ikke synes var så pæne, men så har jeg bare malet dem med noget maling. Jeg har en malingrest, jeg havde. Ja, ej, kan man bare det male på vaser? Ja, men så blander jeg det op med noget bagepulver. Ja. Og så svulmer det op, så skal man bare putte det på, og så. Og hvorfor ikke bare male det lige på? Er det fordi, det ikke kan sidde der så, eller hvad? Ja, jeg tror, så kan man lidt nemmere kraste af. Her er det lidt mere sådan hårdt. Ja, der bliver det siddende. Ja. Og hvad, den har du givet 25 kroner for, spørger jeg? Ja, der har været mindre måske. Nej, det er fordi, jeg kigger. Hvad med sådan noget som planter? Er det også noget, du køber på brugtmarkedet? Violplanten derovre, den er købt jeg brugt. Er det rigtigt? Ja, men det er faktisk mange år siden, jeg købte den, og den var ikke særlig høj. Altså, den er virkelig... Okay. Ja. Det er meget fedt, når 50 kroner bliver til 5.000. Ja. Altså, jeg tror, det er samme størrelse som den, jeg har. Ej, måske lidt mindre. Det er lidt svært nogle gange at købe genbrug, man bruger. Så derpå siger jeg, har du noget genbrug i køkkenet? Jo, måske nogle skåle og noget, det er lidt det eneste. Og så også nogle gryder her. Nå, de er også fine. Ja. Det er en af dem, der bliver til 5.000 kroner. Det vil jeg lige sige. Nu ser jeg lige din værktøjskasse. Ja. Stod her, det der er jo rift om. Ja. Jeg har lige solgt en værktøjskasse på DBA. Der var sådan vildt mange, der gerne ville have købt den. Jeg har solgt den alt for billigt. Jeg tror, jeg solgte den for 100 kroner. Jeg garanterer for den der. Hva? Okay, når du så skal sælge den, så vid. Sælg den for mere end 100. Ja, præcis. Nå. Og så din gang. Altså, det ser vildt fedt ud. Er det med vilje, eller er du i gang med en proces? Det er med vilje. Der er mange, der spørger, hvad der skal ske. Der er ikke noget. Men det kan man godt. Det er ikke fordi, det bliver for koldt, eller sådan noget mangler isolering, eller hvad ved jeg. Nej. Ja, det er rigtig fint. Men du gør malerne arbejdsløse. Det er rigtigt. Og så er det soveværelset og arbejdsrummet. Ja. Syr du meget? Ja, det gør jeg. Jeg syr faktisk ud af gammelt sengetøj. Nej, det er også nogle søde stoffer, du har valgt. Det er også bare noget, jeg finder på DBA eller på Instagram. Ja. Altså, det kan koste alt fra 50 til 200 kroner. Må jeg se en af de kjoler, du har lavet selv? Ja. Blandt andet denne her. Ej. Og det kan man, fordi den er så ren, eller hvad man siger, altså helt clean i stoffet, så kan man jo ikke se, at det er genbrugsstof. Nej, nu har jeg også brugt utrolig lang tid på at stryge den. Okay. Det var sådan noget lidt dyrere stof. Er det næsten, det er ikke en du, det her? Jo, det er det. Det var da meget sejt at se det, Maja. Ja, det var. Og du er en af dem, der stadig læser? Ja, det gør jeg. Jeg tror faktisk, at 90% af bøgerne er købt brugt.
Nå. Jeg køber nogen, som jeg altså enten gerne vil læse, eller måske har læst, men bare aldrig måske har haft. Hvad med sådan noget tråd her? Er det sådan noget, man kan købe brugt, og gør du det? Ja, det er det faktisk det meste af det. Og noget, der har også fundet i min mors gemmer. Ej, så det, okay, det er godt nok et genbrugsprojekt, du har. Ja. Køber tråden, stoffet brugt, og så giver du resterne til julepynt. Ja. Hold da op. Altså, der er ikke noget, der går til spil. Det der, det synes jeg er skønt. Ja. Og hvad så med symaskinen? Den kan jeg næsten forestille mig også bruge. Ja, ja, det er sådan en meget god sådan en afslapning. Lige en lydbog i ørerne, og så... Ej, ja, det er blevet dejligt. Ja. Altså, det ser jo ikke ud som om, at der mangler noget i dit hjem, men er der alligevel et eller andet, dit næste genbrugsfund? Ja, jeg er altid på jagt efter et eller andet, ikke? Ja. Men jeg vil rigtig gerne have en ny spisebordstol fra Børge Mogensen. Den hedder jagtspisebordstolen. Så den har jeg sat en agent op på DBA for at håbe, at det ja. Men altså, hvad, der er, man føler ikke lige, der er plads, hva'? Altså, man kan jo altid finde en, lige kan udskifte den sorte, for eksempel. Jeg skulle sige, hvad for en må så gå? Ja, jeg tror, det bliver den sorte. Det bliver sådan helt stolebordsleg, ja, så er der ikke plads til dig. Hvad vil du gerne give for den? Altså, jeg har på et tidspunkt set den til 4500. Okay. Og det er meget lavt. Nå, nu er annoncen der givet ud. Hvis man har den stol af 4500 i god stand, ja, så køber jeg gerne. Nå, men tak fordi jeg i hvert fald måtte komme. Jeg er glad for, at du ville.